Thomas Kortegaard, vi har smidt nogle dumme point i de seneste kampe mod Marien Øst og AB. Hvordan har du oplevet de kampe? Jamen, det er korrekt. Altså, vi har ikke fået det pointudbytte, vi gerne ville de sidste 14 dage. Og, vi har evalueret kampene og forhåbentlig taget ved lære efterhånden af de gentagne fejl, der har været. Og så må vi jo sige, at de andre, de scorer også på deres chancer og gør det svært for os. Så det er egentlig det. Har det påvirket træningsugen her efter de her kampe, eller hvordan er humøret i truppen? Jamen, det er klart, at vi har ikke fået det pointmæssige resultat, vi gerne vil. Og selvfølgelig påvirker det os alle sammen. Vi vil helst have 3 point hver gang. Og de sidste par kampe har vi ikke fået det, og selvfølgelig påvirker det hele vejen rundt. Ja, nu her på torsdag, så skal vi tilbage på sejrssporet, når vi møder HB Køge herinde på Casa Arena. Hvilke opgør kan tilskuerne se frem til der? Jo, med HB Køge er et rigtig godt hold. Nok det bedste, vi har mødt de sidste 3 kampe. Så det bliver en knaldhård kamp for os, og vi er mod at spille frisk til. Vi har spillet godt offensivt. Defensivt har det handlet lidt. Vi har ikke fået lukket af og holdt vores aftaler, og det må vi få på plads på torsdag. Ja, hvad er det for et HB Køge-mandskab, vi skal møde? Jamen, det er et hårdt arbejdende hold, hvor de har 11, der arbejder for holdet og har nogle individuelle færdigheder, som kan gå ind på de fleste hold. Og det må vi få lukket ned for at få de 3 point. Ja, de begynder efterhånden at komme de andre hold i tabellen. Hvor meget vil lune med 3 point på torsdag? Jamen, det luner altid. Og det er ligegyldigt, om det er på torsdag eller næste runde. Det er rart at vinde, og det giver en god følelse i truppen, og det har vi brug for.